Shit. Okay, sygt, bro. Jeg skulle lige, det er lige meget mere teknisk, end vi er vant til det her, bro. Ja, det må man fandme sige. Vi er jo tilbage igen nu, Fini. Ja. Til noget vi faktisk bliver nødt til at få på menuen med det samme, som skal afklares over flytterne. Okay. Vi har fået en mail. Det er rigtigt. Vi har fået en mail. Vi har fået en mail, guys. Og en gang imellem, så har jeg fået lidt dårligt med at tjekke mails. Fordi du ved, så er det ene, og så har du glemt at betale det andet, og så er der lidt fra Skattestyrelsen, og lidt fra den ene, og lidt fra den anden, ikke? Så Myllerbæ har jeg konstant, når jeg tjekker min mail. Men i den her omgang, der er det faktisk noget rigtig lort, fordi at Overstregen podcast. Åh ja, ej, det er løgn. Ja, det er rigtigt. Det er noget pis. Det er fucking pis. Vi er meget fine, vi fandt jo på Overstregen podcast på lige omkring et kvarter. Ja, måske 10 minutter, tror jeg faktisk nærmere. Ja, måske 10 minutter. Hvor det der billede, kan du huske det der billede, du lavede, hvor der står over stregen, og så er der sådan en hvid streg nedenunder. Ja, sådan noget, der ligner... Ja, det ligner en bank kokain. Ja. Men problemet er over stregen. Vi havde jo planlagt over stregen, som i over stregen betyder, vi siger ting, der er lidt... Lidt over stregen, ikke? Lidt over stregen. Det er lidt for meget, det må du egentlig ikke sige, men det bliver sagt alligevel. Ja. Men der er kraftedeme, jeg vil ind og tjekke. Det er sådan nogle Formel 1, sådan nogle drenge, der sådan der... Eller jeg har ikke lige hørt deres podcast. Nej. Men de skrev sådan der, hey guys, du ved, vores hedder også Overstregen. Ja. Og så tænker jeg sådan der, ja, nu tjekker jeg lige, om jeg overhovedet har lavet nogen podcast. Ja. Så er det sådan noget, jeg vil forstå, hvis det var noget tyndt, hvis der var sådan nogen der så har lavet en halv podcast. Ja, ja. Og var stoppet. Men jeg tror faktisk, jeg tror det er flere lytter end os. De har været igennem mere end os. Ja, ja, men de startede kun 8 dage før os. Det er noget pis, bro. Vi var 8 dage for sent stadig. 8 dage for sent. Og... Og så var jeg inde og tjekke, de har også 296 anmeldelser på Spotify. Jeg tror, vi har lige, aner det faktisk ikke. Jeg tror, vi har lidt over 70, bro. Ja. Det er også ret godt. Ja, det er sgu ikke dumt, når jeg er. Så hvis I lytter med, for guds skyld, gå lige ind og lægge en 5-stjerne anmeldelse, hvis du ser, hører den på Spotify. Hører den på YouTube, så subscribe, please. Yeah. Men vi skal jo måske til at finde et nyt navn. Ja, jeg tror, vi bliver nødt til, bro. Det er noget pis. Ja, det er lidt noget, jeg ikke rigtig gider bruge tid på. Ja. Men det er simpelthen situationen. Ja. Jeg har også mærket det godt, at vi lige har fået en monster med her, ellers så havde jeg simpelthen ikke overlevet. Ja, med is og så videre, for der er det jo faktisk, vi sidder jo lige nu på H.C. Andersens Boulevard, ja. Ind i Indre København. Der er en anden, der ringer til mig, det er fuldstændig vanvittigt at ringe til mig. Så skal jeg også fuck af. Ja, det gør jeg også. Jeg har med noget meget, meget vigtigere end dig. Ja, ja, fuck, jeg tror det, du er. Men vi sidder inde på H.C. Andersens Boulevard i min gamle kammerat, Dino Visnich, kontor. A.K.A., som er lavet til et studie nu, et fucking podcast studio. Ja, det kan man også godt se jo. Ja, det er spitsen klasse. Ja, så der må jeg sgu indrømme, at det er nok lidt bedre end sofaen, bro. Ja, jamen det er det. Det er rigtigt. Det er rigtigt, jeg tror, men et eller andet sted, så tænker jeg sådan i starten, når man laver podcast, er lige meget, hvordan det ser ud. Men det kan lige så godt være det at sige. Det er det ikke. Det er jo ikke lige meget. Det svarer til at sige, det er lige meget, om din personlige træner vejer 40 kilo for meget. Du ved, det har noget at sige, hvordan dit setup er. Ja, tror du selv på det? Ja. Er dit setup fedt? Er det et fedt lækker baggrund? Eller kan du bare se smøgerne fra køkkenet? Og tapetet er ved at falde af bag os og sådan noget der. Ja, ja, præcis. Du ved, så det er lidt stof til eftertanke. Vi havde faktisk planlagt, at vi skulle have lavet et fucking studie. Ja. Det skal hvad, vi også. Det er stadig, gik det galt? Det var stadig. Det der dobbeltklæbende tape. Ja, bro, det var vi. Det, der gik galt, det er, at vi prøvede at gå med en billig løsning, og det skal man ikke. Det skal man lade være med. Nej, kan jeg huske, tror du, at min papfar, der fortalte mig, at dem, der køber billigt, ender med at købe dyrt. Ja, og ja. Det er sådan, situationen er nu. Vi købte det billigste tape. Og det var lort. Og nu skal vi ud og købe det dyreste tape. Ja. Så nu har vi betalt dobbelt. Apropos noget sygt, ikke? Det var også, hvis man lige kigger med. Da en finde, han er blevet klippet, ikke? Og prøv lige at overveje, hvor sygt det er. Det er rigtigt. Prøv at jeg render rundt førhen, ikke? Og tænker, fuck, jeg er stilet, og alle mine venner siger, fuck, det ser godt ud. Lige når jeg bliver klippet, så er folk sådan, det er et gamle vores grimt og sådan noget der. Hvad fuck er det for noget? Altså, hvad sker? Det kan man sgu da ikke sige. Det var for sindssygt. Så jeg rendte rundt og synes, jeg var fucking stilet, og det ser godt ud. Og så bagefter sådan, er det også meget bedre, det gamle, det var fucking grimt, bro, og sådan noget der. Hvad fuck mener du? Det kan man ikke. Altså, og det er alle, bro, det er alle, der har sagt det. Hvor jeg bare tænkte, så har jeg bare været grim i et år. Jamen altså sige, det der, men jeg synes, at det, altså jeg synes, det der, du har nu, er også fedt. Men det, du havde før, det var også fedt. Ja, ja. Det var, hvor fanden klædte du egentlig? For jeg synes egentlig, vi var kommet igennem sådan en lidt længere proces, hvor altså, du lige har skulle ud og teste vandene og så videre, og så var den der. Ja, problemet er, bro, at det er, at jeg har jo ikke krøller fra naturens side. Nej. Så problemet er, når man får lavet krøller, så vokser håret jo ud under. Ja. Og det er jo ikke krøllet, så du får sådan en fucking gardin. At straight hår under dine krøller. Ja. Så du ligner en mongol til sidst. Ja. Så siger folk, kan du ikke bare få lavet krøller hver måned? Det koster 1.500 kroner. Jeg får ikke lavet det hver måned. Det var for sindssygt vanvittigt. Altså, og mit hår begyndte at falde af jo.
Jeg kunne tage fat. Det blev krøllet sådan 3 gange. Det var helt, altså... Det var brutalt, bro. Så jeg var nødt til at klippe det af. Altså, ellers var jeg blevet skaldet, tror jeg. Ja, ja. Men prøv lige over, at du render rundt og tænker sådan der... fuck, jeg ser godt ud af et eller andet. Og så er der bare bagefter. Efter så får jeg sådan der... Nå, du ser meget bedre ud nu. Fuck, du var grim og sådan noget der. Hvad fuck sker der? Ja, det er rigtigt. Det er faktisk, kan jeg ikke godt forestille mig. Det er noget lort. Jeg havde jo desværre samme oplevelse. Ja. Kan du huske lige, du kom ned til mig? Jo. Hvad for hår havde jeg der? Det var rigtig grim, bro. Det var Tintin-manden. Det var Tintin, men det var som om... Jeg ved ikke lige, hvad fanden der skete, men det var som om, jeg var ikke helt blevet voksen ind i hovedet. Nej. Du ved, det var som om, jeg stadig levede lidt i stridthår. Jeg havde stridthår. Ja. Jeg havde vitterligt stridthår. Ja. Stridthår. Altså, jeg kan huske, jeg havde stridthår, der også der gik i anden. Ja. Og nu gør jeg det stadig. Ja, men det var, du er også lige blevet klippet i dag, bro. Det ser godt ud. Ja, ja, nu. Det godt ud. Men der har ikke haft noget valg. Jeg simpelthen, jeg kunne huske, jeg så nogle billeder tilbage fra sådan noget 2000 og hvad, 4-5 år siden måske, ikke? 4-5 år siden. Du ved, jeg har haft meget hår. Ja. Men jeg er simpelthen ved, at nu er simpelthen bare en voksen mand, du. Ja. Det er slut. Nu har jeg fået skæg. Nu er jeg kort håret. Det er det. Du har faktisk fået, det er som om, at det håret fra dit hoved er sådan gået ned i skægget, bro. Det er som om, det har skiftet plads. Så hvis man venter om, så vil du faktisk... have mere. Så vil du faktisk ligne dig selv for et par år siden. Så man lige venter hele... Det er bare sådan et æg, ja, kan vente om. Det er også sygt. Prøv at vi har ikke lavet en podcast i 3 uger eller sådan. Nej, det er rigtigt, det er noget lort. Fordi det er faktisk noget af det, vi... Det er noget af det, fordi jeg har fået mange, der også skrev sådan der... Det er lidt noget, ikke nederen, men der er en anden YouTube-video op, ikke? Ja. Jeg lavede sådan en vlog, du har aldrig redigeret den, så ved du godt. Ja, ja. Nu lavede vi ligesom om, du ikke bare redigeret den, så følgende kan følge med. Ja, bare som om vi aldrig har set den. Ja, jeg lavede jo en vlog. Ja. Ej, hvor spændende. Nå, okay, gjorde det. Gjorde det. Og den vlog, der kan jeg jo huske, var der bare sådan 5 kommentarer. Når kommer der en podcast? Ja, ja. Folk skriver intet om videoen. de skriver sådan noget. Nice video, men hvornår kommer der podcast? Ja. Altså, det er som om, at... Men hvorfor fanden... hvorfor er det gået 3 uger? Jamen, bro, ja. Jeg var på Roskilde. Ja, for det starter... Det slog mig ud, jo. Hvornår lavede vi den sidste? Det er 3 uger siden. Hvad var det? Det var lige før, vi rejste til DK. Ja, det kan jeg godt huske. Det var den der med Vigovi og Stilider, og den var grov. Rigtig god. Ja, det var faktisk, det var brutalt. Ja. Men det var smukt. Men jeg føler også lidt, det er fordi en gang imellem, så vi jo kørt os op i det der sådan, så vi blevet kørt op. Der er også nogle af de første podcast. Jeg sværger, fordi jeg ligger jo lige nu og poster de der reels der, ikke? Ja. Fra nogle af de gamle podcasts. Der er nogle af dem, hvor jeg er manisk. Jeg sidder og råber og skriger. Ja, jeg kan godt huske de der første episoder. Jeg kan huske, jeg sad nogle gange med høretelefonen på, og du skreg bare ind i øret. Jeg kan huske nogle gange, jeg sad sådan, for helvede, altså, hvad sker der? Også hvis vi sad og havde en samtale, hvor vi sidder sådan og snakker stille og roligt, eller jeg svarer stille og roligt, så kan man bare høre dig, der bare skriger, ja. Altså, du var syg i hovedet. Jeg ved ikke, hvad fuck det var, men det var, fordi jeg var på prep, jo. Ja. Så du ved, jeg var bare kørende, ikke? Og jeg var sulten og småirriteret, og det der ved ikke, det. Jeg har det bare som om, når jeg på prep, der får du bare sådan en, fordi du er så locked in. Ja, ja. Og alt, hvad der ikke er inden for, alt, hvad der ikke er on track, det er jo simpelthen, det demoniserede jeg jo simpelthen på det groveste. Du er syg, jo. Alt, hvad der ikke var at følge planen, det var i min optik den første vej til helvede. Ja, ja. Det tror jeg stadig på, det er. Men jeg kan godt mærke sådan der, at man er sådan lidt, vi har haft, nu har vi ligesom, al den der tension der op til, at vi skal ud til konkurrence og så videre. Ja, nu har man ligesom rejst alt det der rundt, og vi har fået lavet alle de der ting, vi skulle, og tingene kører godt, men det er også det, man skal passe på, at man ikke bliver komfortabel nu, ikke? Ja, ja, det er det, bro. Den er farlig, det er det samme, der er sket hver fucking år. Ja. Hvis jeg kigger, jeg har altid sådan en graf sådan der for, hvor mange, mange henvendelser jeg får, hvor meget sådan nogle, altså, hvor mange klienter og så videre, ikke? Og der kan jeg bare se grafen, normalt de sidste par år. Juli, august. Er bare ned. Ja. Det har simpelthen bare været ned. Men det har også været, det har så også været på baggrund af, hvornår er det, Søren Mørk, han altid starter sit sommercut, ikke? Det starter altså i januar. Ja, ja, det er det. Og det slutter lige omkring 1. maj. Og så høster jeg lige frugterne der i maj, og jeg løber, mens jeg er på cut. Og når jeg så starter min bulk i juli og august, så er der ikke noget, der hedder content eller noget som helst. Nej, så er jeg på sommerferie. Så er du i chill mode. Så er jeg chill mode, og så begynder jeg at fucking feste igennem også. Ja. Det er heldigvis, vi har undgået det godt i år. Vi har undgået det rigtig godt. Du har været bedre til det end mig, synes jeg. Ja. Jeg havde lige nu på Roskilde, den slog mig fuldstændig ud, bro. Ja, ja. Men det er fordi, jeg lavede fejlen, jo. Jeg tænkte jo til at starte med, tag bare hen de der 3 dage, hvor der er musik. Og så er der min homies, der skriver sådan der, kommer du ikke lige hen i vores camp i dag? Og så var jeg sådan, jo, det kan jeg sgu godt. Og så har jeg bare glemt, hvor fedt det var. Jeg har simpelthen glemt, hvor sjovt det var at være stiv, ikke? Ja. Og så går jeg i styrmer. Jeg var stiv en uge.
Og jeg kan også huske, vi havde aftalt alle mulige med sådan, at vi skulle lige filme noget. Jeg skulle lige filme noget content. Jeg var bare væk. Ja. Jeg var bare, altså, at du ringede til mig nogle gange sådan der. Du skrev til mig flere gange i løbet af ugen, er du i live? Ja. Og jeg var sådan, jeg vågnede kl. 14 og var bare helt knippet. Men fordi en gang, så sender jeg, fordi jeg var været sådan relativt tidligt op, ikke? Du står op kl. 6 eller sådan noget. Det er vanvittigt. Men så skriver jeg til dig sådan noget kl. 8, skriver jeg, hey. Hvad så? Og så klokken 15, så skriver jeg, er du i live? Ja. Og så får jeg sådan besked 15:30. Ja, jeg er helt knippet. Det var hver dag? Det var hver dag. Det var hver dag i 7 dage. Jeg tænkte, ja. Shit, man. Holy shit. Det stak også af, bro. Ja, det gjorde det. Vi fik lavet en episode af de der festivalstips, og så ja. Døde den. Ja, så døde den. Men det tror jeg også var for sit bedste. Ja, bro. Det havde ikke. Altså, fordi niveauet var også bare blevet syre og syre jo. Ja, ja. Fordi det var... Fordi man bliver også kørt op, og samtidig det skal være ærlig at sige, når man er stiv. Men det er jo ikke fordi, at man, det er ikke fordi, man opfører sig som... Hvad fanden der var det, der opfandt den der lys... den der pære? Oh, det tør jeg ikke udtale mig om, for lige pludselig... Det er nogen, der, Dino, det ved du sikkert. Edison. Ja. Thomas Edison. Ja, Thomas Edison. Jeg turde ikke sige noget. Dino, det han sidder derovre. Produceren. Jeg turde ikke sige noget, for det er lige pludselig ikke. Hvis du siger et eller andet forkert, så er der et eller andet klip af Daniel Fini, eller Søren Mørk, der sidder og siger, at det var et eller andet lort, altså ja. Einstein, der opfandt det, ikke? Og så bliver man gjort til grin i flere århundreder, altså, og det ligger der bare for evigt. 100. Men jeg tror også bare, jeg tror, at sandheden er, at når man er stiv, så holder man det til at være stiv. Jeg har også sådan en no-story policy, når jeg er i byen. Ja. Jeg kører simpelthen ikke stories ud. Nej. Nogle dage efter, når jeg har set min lille story, så er jeg blevet ramt af et eller andet, mens jeg var stiv, et eller andet motivationsmoment, hvor jeg så taget et billede ud over floor og skrevet et eller andet, hvor jeg så efterfølgende er vågnet op og tænkt, hvad fuck snakker jeg om? Så lagt en Andrew Tate quote op. Ja. Sådan noget der med, husk du skal være i grind mode og sådan noget, står bare helt væk på klubben. Ja, men det er sådan noget, hvor jeg tænker, ah. Så jeg kører simpelthen ikke stories, når jeg er i byen. Jeg gør det simpelthen ikke. Jeg er pisse glad. Jeg tager ikke nogen billeder, ingen stories, ingenting, for der kommer simpelthen ikke noget godt ud af det. Jeg tror også, det får det bedste, at man bare holder det til at... Det er ligesom, hvis du træner, eller du er prep, så hold det til at være på prep. Hvis du skal i byen og være stiv, så hold dig til det. Ja. Altså, det er all in, bro. Ja, vel en. Ja, men det er også desværre sådan, jeg er sådan lidt af bygget som person. Jeg går all in. Så hvis jeg skal på Roskilde, så tager jeg på Roskilde. Ja. Så er det ikke for sjov. Altså, så er det som om, at... Så er det som om, der skal være PR hver dag, ikke? Jo, jo. Det er fucked up tankegang her, men det er jo... Nej, men jeg har det sgu på samme måde. Det skal du være det at sige. Du ved, der er ikke noget midt imellem. Nej. Og det må man også bare være det at sige. Altså, sandheden er jo, hvis du ligesom virkelig skal et eller andet. Altså, der er ikke nogen, der er ikke nogen fodboldspillere, lad os være det. Der er ikke nogen af dem, der spiller, hvad hedder det, Champions League og Europamesterskaberne og VM. Der er ikke nogen af dem, der spiller håndbold deltid. Eller golf deltid. Nej. Der vælger man ligesom, du vælger en. Hvis du gerne vil være den bedste inden for et eller andet, så vælger du en. Ja, og så går du all in. Og så er du all in der. Ja, ja. Og sådan er min filosofi, og det er også lidt sådan lidt med fester og så videre. Du ved, hvis du alligevel har besluttet dig for at tage til pizza og hamre den af i 7 dage, ja. Måske skal du bare gøre det. Bare gør det, og så komme tilbage til at lave bagefter, ikke? Ja, så komme tilbage på sporet bagefter, i stedet for at man så gør det sådan lidt halvt. Hvis man så arbejder lidt, så ender man med faktisk ikke engang at have slappet af. Nej, meningen med Roskilde var også lidt, at vi havde også trukket dig ud og røget med trukket dig igennem selv. Jeg var på plan i 6 måneder, altså det var første gang, hun sådan spiste noget andet end kostplan i 6 måneder. Det var sindssygt. Ja, den der kalkun nede fra Macadona. Ej, bro. Ej, den der helt tørre ind på den gamle pande. Jeg tror faktisk, altså... Den gamle pande. Fuck, hvor er det fucking klart. Jeg tror faktisk, vi kan godt lægge det på Instagram som en reel også, ikke? Og jeg tror oprigtigt, jeg har en video også, der stager kalkun på den der helt slidte pande, ikke? Ja. Det var så klamt. Jeg tror ikke, I har nogen idé om jer, der lytter med her, hvor ulækker den pande var. Altså, vi vaskede den heller ikke op. Kunne vi jo ikke, jo. Det sad fast. Vi vaskede den ikke op. Jeg tror, vi stikker kalkun på den i sådan noget 2 uger, uden at vaske den op. Fucking klar. Vi stikker det bare oven i det der. Panden blev bare tykkere og tykkere. Og det var så meget med det øverste, det der brændte, det også kunne begynde at stege. Ja. Begynde at stege kalkunen sådan der. Som jeg plejer at sige til Søren, det er bare crisp, bro. Det er fucking klamt. Jeg kan også huske, når vi så, når vi havde de der frosne grøntsager på, som så opløste, det der brændte der, så de der grøntsager var helt mørke. De blev helt sorte. Det var så klamt, og de plejer jo nemlig at have sådan en flot grøn farve. Ja. Det var der bare ikke noget af, ej, men når du lavede røræg. Ej. Og det var også det, der var så klamt, fordi så røræggene, det kunne vi heller, vi kunne ikke få det væk. Det var noget det der røræg, jeg sværger, det sad virkelig på panden i flere måneder. Kan du huske dengang, jeg kom ned til der, hvor jeg havde lavet æg, hvor de var sådan altså sorte, hvor du siger til mig, Fini, du har ikke tænkt dig at spise det der, vel? Bro, jeg er fucking sulten, jeg spiser det, jeg er ligeglad, jeg vil gerne sove. Spiser sådan en helt bunke sort æg med en brændt ting på. Men vi har sådan en dårlig vane med at glemme sådan nogle ting. Jamen det var fordi, jeg tror, at sandheden var, altså nu
det lyder som en undskyldning. Det er det også. Det er jo en undskyldning, der. Yep. Undskyldningen var, at vi var på prep, og vi overgået at købe nye pander. Men det er ikke undskyldning, fordi vi har også købt en airfryer. Nu, det fik vi, havde vi ikke med ja, på prep. Nej, men det har vi købt nu. Ja. Og hvad var det? Altså, den brugte vi jo også i sådan noget. To uger uden at være sådan af. Jeg har fundet, at vi skal lave det der med bagpapir, din mor fortalte os. Ja, bro. For jeg kan huske, da vi åbnede den airfryer, der kom en sådan. Den har udviklet sådan noget slim hele bunden. Og jeg ved ikke, hvor det vand ud. Fuck, hvor det klamt, man. Ja, det skal vi altså stoppe med. Nej, det er virkelig ulækkert. Det er pisse ulækkert. Det er fordi, jeg tror, vi bevidst prøvede sådan der, fordi vi havde så meget frøder på, så vi bevidst prøvede hver eneste gang, vi spiste, at gøre det til så klam en oplevelse ja, som muligt. Ja, ja. Så man på ingen måde fik nogen form for dopamin ud. Ja, det var fandme også ulækkert. Og så kan jeg huske nogle gange, når vi plejede at gå ned den der Vitamin Planet, der gav Zero Sources, og der var ikke bare nogen. Ja. Så spiste man sådan noget, det der tørre kalkun med sorte grøntsager. Ej. Og det eneste, der trak det op, det var de der 30 gram ris, man fik med karri i. Fuck, hvor er det klamt, man. Fuck, det var ulækkert. Jeg er glad for, at vi har fået købt nye pander. Jeg er også glad for, at det lort er slut, man. Ja. Men jeg tror, det er også lidt, det var lidt en udviklingsproces, fordi på det tidspunkt, jeg kan huske, lige da vi kom tilbage til Spanien, og startede op der. Vi havde heller ikke rigtigt, du ved, vi havde haft lidt med vores vaner, som har været lidt fucked. Du ved, vi var jo rigtig knippet i december. Ja, det var jo. Ja, men vi kan huske, at vi så kommer tilbage, da vi fra december tager hjem, og i DK i januar, og ja, da vi i DK i januar, og noget i februar. Det der sker, jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Der sker et eller andet. Men det var dig, der fik et flip, så jeg blev nødt til også at tænke, jeg ved ikke, hvad der skete. Nej. Men kan du huske det? Du var lige pludselig, der skete der bare lavet nogen i hovedet på dig. Skete den syg? Jamen, jeg ved ikke engang, hvad det er. Nej. Når jeg kigger tilbage på det, jeg aner det ikke. Jeg har ingen idé, bro. Jeg har prøvet at tænke lidt over det, sådan, når jeg kigger tilbage på det. Jeg har ingen idé om, hvad fanden der skete. Fordi jeg sad lige pludselig, fordi det, jeg kan huske, det var, at jeg sad og så nogle af de der, når vi har lavet de der reels, så synes jeg, at reelsene, du ved, hvor jeg sad og tænkte, okay, niveauet af det, jeg siger på videoen, det matcher nogenlunde niveauet af edit, der er på. Men så på et tidspunkt, så kunne jeg se, at niveauet af edit stak fuldstændig af i forhold til det, jeg sagde på videoen. Hvor jeg godt kunne se, hold da kæft, Søren Mørk, grunden til, at der ikke er nogen, der ser den her reel, det er fordi, du er røvsyg at høre på. Det er fordi, du er røvkedelig, din pointe er lort. Det, du prøver at sige, er der ingen, der gider at høre på, det skaber ingen værdi for nogen, og det er røvkedeligt formuleret. Og du burde forresten tabe dig. Det var det, jeg så. Men det gjorde vi, det må man sagt sige, så lagde vi edderrød med også tingene om der. Det var liv og sjæl, der blev lagt i det der, det var helt sygt. Men vi skal jo lave sådan en igen, for det er det, jeg synes, der er det fede. Men ligesom det der, fordi hver eneste gang, jeg ligesom kigger på, okay, hvorfor er det, tingene er gået godt her det sidste stykke tid, eller når tingene er gået dårligt, så kigger jeg simpelthen bare på, okay, hvad tid er vi stået op? Har vi taget op og trænet? Har vi lavet den cardio, vi aftalte? Har vi fulgt den plan, vi aftalte? Har vi været stive? Har der været ryddet op? Ja. Du ved, alle de ting, lige så snart det kører, bum, så er der bare rengøring på, det hele kører bare, og vi diskuterer ikke rigtigt, du ved. Nej. Så kører vi bare ned 2x45 minutters cardio, ingen af os kan hverken gå eller stå, men vi gjorde det alligevel, og så var det som om, at alt andet, kan du føle også, alt andet af sådan af arbejdsmæssige ting, var jo vand. For det var ikke det, der var problemet. Det kan også godt huske nogle af de der gange, jeg havde ikke sådan en coach på der, jeg fulgte jo bare din prepper. Ja, ja. Så jeg husker, når Borrell skrev til dig, Og du var jo bare psykomode. Du skulle på scenen jo. Jeg skulle på rette til dig. Søren, du har 2x45 minutters cardio. Og så vidste jeg godt, det skulle jeg også lave. Ja. Jeg kan bare huske nogle af de der dage, bro. Jeg var så træt. Ja. Det var sådan noget med at skulle... Vi parkerede altid bilen nede ved IO, og der var måske sådan noget... Hvad har der været for bilen? 300 meter op til IO eller sådan noget. Ja, og jeg kan bare huske, man hver det skridt, man tog, bro. Man var ved at krasse af. Det var sindssygt. Ja, man så fandme godt ud. Altså, det var så fandme godt ud. Og ja, igen... Hvis du kigger på, hvordan sådan der alting i sådan business-wise og så videre udviklede sig dengang, det var som om, at alt andet var vand. Men du føler mig, der var ikke noget rigtig forretningsmæssigt, der var særlig hårdt, fordi det var ikke det, der var det hårde. Nej. Vi lavede 10 andre ting, der rev sjælen ud af røvhullet på dig. Ja, hvor man har lyst til at dø. Ja. Der har man da rigtig... Men det er derfor, jeg lige nu, jeg kan huske fejlen med nogle af de off-season, der jeg har haft, for det er jo det, vi skal ind i nu. Ja. Der nu så vi ligesom, hvordan vi så ud pillet. Du er stadig i form. Og var din rigtig peak form for en 14 dage siden? Ja, jeg tror 14 dage, 3 uger siden. Det var der, fordi jeg føler også altid, det er, når du har været helt nede, så går der, så har du lige, du ved, ugen efter, det er der, du rammer peak form. Ja, når man lige bliver fyldt op. Og, og så begynder du at få lidt mere mad, og så kan man godt se, okay. Ja, så begynder man at blive lidt blødere. Ja. Ja, men det kan jeg også se. Altså, jeg har det selv, når jeg laver updates. Jeg sidder og kigger på det, fordi jeg var vant til at sidde og kigge på en, skulle jeg til at sige, specimen of humankind. Ja. Og der kan jeg godt se på min opdatering, at okay.
Vi begynder at blive blødere. Man bliver sådan lidt deprimeret, men man skal også huske sig selv på, at man gør det kun for at se endnu bedre ud næste år. Præcis. Fordi ellers så, altså bro, jeg har nogle gange lavet dit update, der når man sætter kameraet, ikke? Mm. Man bare går hen, man kan bare se, at man overhovedet ikke lige så skarp pack. Nej. Man siger bare, fuck, jeg tager billetten til himlen. Det er sindssygt, jeg skyder mig selv lige om. Men det er også derfor, jeg faktisk her de sidste, siden jeg kom hjem til DK, er de sidste tre uger. Vi har været længe, mand. Jeg tror, vi har været her i fire eller sådan noget. Ja. Det er helt sygt. Der er også en lang... Det er lige lidt for meget, ikke? Jo. Altså især i forhold til, jeg tror, der har været 4 solskinsdage, så er det til at skyde mig selv i hovedet de sidste 26 dage, ikke? Ja. Jeg har tænkt sådan, det bliver mega grineren på Roskilde, det regnede hver dag. Ja. Hver eneste dag, jeg havde min sko var smadret, min bukser var mudret ind, det var lort. Men det er også det er også fedt ved Spanien, at du kan jo faktisk, uden at have fortjent det, få en eller anden form for dopamin-release. Ja. Bare at jeg går ud, solen skinner, der er blå himmel, der er gratis, sådan der faktisk skal have det godt, hvor her, der kan man lige så godt bare sige ting, som det er. Hvis du ikke har det godt, så må du selv lige fikse det, fordi der er ikke noget udefra lige pt. Det er ikke, fordi du rammer en 25-graders vindstille dag, hvor du kan få lov at gå i barkasse et eller andet sted nede ved stranden. Nej. Det kan du skyde en hvid pil efter, du. Jeps. Men det, jeg nemlig tænkte på, det var, jeg har det sidste, siden vi kom hjem her, du har været ret god til at lave cardio, det der var i Spanien, lige da vi gik fra cut til bulk. Ja. Hvor jeg var ikke lige så skarp på det. Jeg var skarp på skridt. Og skarpe steps. Ja, jeg føler også, det er altid super svært at gå fra cut til reverse. Ja, det er det der mindset switch. Ja, og det er det der med, fordi så begynder man også at tænke, okay, man ved, man bliver blødere, man ved, man ser ikke så godt ud. Ah, fuck den der cardio, sorry. Jo, det er lige meget. Men igen, det lærer man jo også af. Så ved man så bare til næste år. Jeg har jo også lige haft nærmest 2 uger off, stort set. Og så ved jeg jo også, okay, næste år, nu står jeg her 2 uger efter, og sådan, det er overhovedet ikke det værd. Ja. Altså, fordi så ved jeg bare, okay, det er bare noget pis at gøre. Ja. Men så ved man så næste år, okay, så kan man huske den følelse. Præcis. Det er også det, der jo, det er bare erfaring og læring jo. Kan du huske den der video, vi lavede? Nå ja, den der Finnish Festivals test. Nej, ikke den. Den der, vi lavede, efter vi havde spist fucking meget. Hvor vi sagde, det er overhovedet ikke det værd, sådan noget der. Åh, ja. Ej. Den har jeg. Har du den? Den har selvfølgelig har jeg det. Jeg filmede den jo til os. Søren her, vi lavede sådan en... Det var efter show. Det var efter show der, da vi var helt flækket. Så har vi flækket mad. Og så lavede vi sådan en video til os selv, som lige kunne reminde os om, at det ikke var det værd. Hallo? Ej, hvor er det godt husket, mand. Ja, jeg sad bare lige og tænkte over det. Hvor er du skarp? Jeg har aldrig nogensinde hørt dig sige noget klogt, bortset fra i dag. Tjek med det. Kan du huske det, der jeg siger, når du har fået en ny t-shirt? Ja, det er hver gang, bro. Hvis Finn har fået en eller anden ny frisyre, eller han har fået en eller anden nyt sæt tøj, så siger jeg, hvor sygt. Du har faktisk været, i forhold til i dag, har du faktisk været grim alle dage, bortset fra i dag. Ja, og jeg siger det hver gang, så jeg ved ikke, om jeg bare bliver gradvist mindre grim, eller jeg har ingen idé. Den der kan jeg bliver næsten nødt til at finde, men det må jeg finde senere. Ja. Jeg må finde den senere, men jeg har vitterligt en video præcis, hvor det er mig og Fini. Vi har været, efter jeg havde til show, der aftalte mig og Fini, der skulle vi ud og hygge, og så blev der spist, og der blev spist så meget, man fortrød det. Og så lavede vi en video til os selv, for at remind os selv omkring den der følelse, man har efterfølgende. Hvor var det overhovedet, vi lavede den video her? Var i London. Var det i London? Det var i London, du. Ja, jeg kan også huske, vi havde det eddermame og stå lidt efter, vi havde været ude. Og ja, det er biskopsbrødre, de pandekager. Fuck. Ja, og vi var også, kan du huske, at vi var ude at spise der på den der, hvor vi fik bøf og sådan noget der. Det var ikke i London. Det var København. Det var København, hvor vi også bare havde det brutalt i bilen. Ja, det var på kød. Oh. Og ved at brække mig. Og vi gik, altså, det er som om, man ikke kan stoppe. Altså, det er sygt. Ja. Kan du, vi siger den der, tjeneren kommer ned, og så siger sådan der, nå, hvad skal I have? Så bestiller vi det der bøf, og så siger Søren bare, så skal vi bare en af hver forret. Vi skal en af hver forret. Altså, en af hver sites. Ja, det var de der sites. Og så flækkede vi de der sites. Og så kører vi en gang mere. Og så siger Søren til tjeneren, vi skal have en omgang sites mere. Ja, hvad kunne vi tænke? Bare det hele. Det var sindssygt, men det er faktisk lige for at lede tilbage til, fordi det er jo nemlig, det er jo fint nok, hvis der er, man har været på diæt i 16 uger, 20 uger, at man laver et eller andet hyggeligt, hvor man lige får det ud af systemet, som jeg plejer at sige, ikke? I stedet for, at man går hele tiden går og fantaserer omkring, hvor fantastisk det vil være at få et eller andet, så ligesom bare få det ud. Gå ud, og så prøv at spise det, og så prøv lige at vurdere situationen efter, du har fået spist, om det reelt set var det værd. Ikke? Men det er nemlig, fordi det der fejlen, kan jeg huske, alle de sidste off-seasons, jeg har haft, nu har vi jo kørt det faktisk ret godt. Ja. Vi har kommet tilbage på reverse, vi skal bulk, sommeren, dem der ikke er kommet i form, det her nu, det er slut. Jamen, du kan ikke nå det nu. Du kan ikke nå det nu. Så
Så hvis du har en ting om, at du måske skal i sommerform og sådan noget, der stik dig op i røven, så når det ikke. Du kan godt komme i sommerform, men du kan ikke nå det i tide. Nej, du kan ikke nå det til sommer. Nej. Du kan godt komme i form, godt komme i sommerform efter sommer. Ja, så du kan godt komme i sommerform til jul. Ja. Så du står helt ripped og tager rundt om juletræet sådan der. Så når sommeren er slut, og det gode vejr er væk, så kan du komme i form. Ja. Men om det giver mening? Måske ikke. Nej, men mindre man så selvfølgelig gør det, altså hvis man nu er overvægtig, så giver det super god mening at sådan skrælle sig ned. For at få et nyt fundament for at bygge op igen, ikke? Ja. Men altså sådan, du ved, det er, jeg ved godt, vi altid sidder og prædiker om, man kan altid kan nå at komme i sommerform, men det er desværre too fucking late now. Ja, hvad er det nu? Det er den ja, du kan ikke 16. juli. Nej, op i røven med det. Du kan måske lige nå det til den 1. september. Der var nogen, som mig og Søren, der lagde arbejdet, havde en rigtig, rigtig fed sommer, fordi vi var ripped, og så var der andre, der ikke gjorde det. Ja. Og det er for sent nu, desværre. Men heldigvis er vi her også næste år, så man kan altid nå det. Og der er vi endnu vildere. Der er vi endnu vildere. Ja. Og jeg vil sige, prøv her. Nu har jeg været ripped de sidste to sommer, ikke? Mm-hmm. Fornøjelse. Ja. Hold kæft, hvor det fedt. Ja, det har været godt. Altså, det har været godt. Det er som om, at alt bliver ganget med 100. Ja. Altså sådan, du kan stå, altså normalt, hvis du var på stranden, fint nok, altså, det er okay. Hvis du er ripped samtidig, bro. Ja. Så som om, du, det bliver automatisk bare federe. Det er simpelthen bare noget andet. Ja. Der er ikke så meget rafler om det her. Men det der, hvad hedder det nu, kan man sige, for de fleste, der kommer til at starte nu, det er jo den med, at man nu her, sommeren er slut, der var nogen, der kom i sommerform, der var nogen, der ikke gjorde det. Men til alle os, som kom i form, så er det jo også nu her, det der, hvor den der reverse starter, som vi jo også har været, jeg har været i gang med den i 10-12 uger, du har været i gang i 3-4 uger. Ja. Hvor at noget, jeg husker sådan generelt, det er, jeg har altid sådan lidt dårlig erfaring faktisk med at være off-season, fordi hvad er det, når jeg går i off-season, begynder jeg at spise mere, jeg begynder at gå senere i seng, jeg begynder at stå senere op, jeg begynder at bare generelt være mere doven, være mere slasket. Og det er jo en af grundene, kan du huske det, vi snakker om der til at starte med, at en af grundene til, at vi var så produktive, da vi var på cuttet, altså da vi var på diæt, og arbejdet føltes så nemt, og vi bare blev ved med bare at smaske content derudaf, uden overhovedet at tænke over det. Det er fordi, vi gjorde mange andre hårde ting i løbet af dagen. Ja. Ikke fordi der var noget magisk at gøre de hårde ting, men det der ligesom var, quote unquote, magien i det, det var, at vi hver eneste dag gjorde noget hårdt, så vores disciplin og de der ting der var bare on fucking point. Jeg tror også, det var meget det der med, at fordi du var så sulten, så du synes bare, det var fedt at arbejde, fordi du fik tankerne væk. Mm. Nu er det sådan, når man er i off-season og sådan noget, så er det jo sådan, du er ikke, altså, du kan spise meget. Mm. Så det er også ret chilleren bare lige at ligge og slappe af. Ja, ja. For du har det godt. Du har det men godt. Det... Du er meget sådan comfortable, fordi din krop får, hvad den skal have. Men du kan ikke prøve at ligge dig på prep på en sofa og slap af. Så er det eneste, du tænker på, det er bare det næste meal. Ja, ja. Bare det næste meal. Det er bare det næste meal. Altså sådan, det er, så jeg tror også, det er derfor, man er så meget på grind, når det er. For du er bare locked in, bro. Du er sådan der. Og det er lidt den der, jeg tror, vi skal komme lidt ind i den samme mentalitet på den her, hvis man virkelig skal op. Jeg skal. Næste år skal jeg have det der fucking pro card. Ja. Der er ikke noget rafle om. Og der er det jo nu her, den her næste halvår, du kommer nu. Det er jo her, hvor der er aller bedste muligheder for ligesom at vokse. Og hvis jeg skal have mere ud af det, end jeg gjorde de andre år, så er det først og fremmest det der med, at jeg skal sørge for at blive ved med at gøre nogle hårde ting. Det må ikke blive for lækkert. Du ved, jeg må ikke stå op klokken 10, spise et meal, falde i søvn, og sådan noget. Du ved godt, føler mig, det går ikke længere. Det er godt, hvis vi vil have de samme resultater, som jeg har fået de to andre år, og blive ved med at køre den der fucking Peugeot, fint. Så kan vi godt gøre det. Men hvis vi lige skal op på next level nu, Next level. Så skal der altså noget mere til. Og der nytter det jo ikke noget, at vi siger, okay, når vi er på prep, så er det bare fucking, så grinder vi bare sådan en halv, hvor laver vi ingen skid. Mm. Så lige nu, der er det fucking vigtigt, at vi her de næste 6 måneder, kommer i lidt i prep mindset, bare på den der bulk. Hvor det er, vi du ved, bliver ved med. Jeg har for eksempel de sidste 3-4 uger, har jeg bare været eneste morgen, har bare aftalt mig på at lave 20 minutters cardio hver morgen. Ikke fordi det giver mig en skid, men jeg skal bare op hver dag, og skal bare lave et eller andet, der fucking sutter røv. Ja, for det er simpelthen i gang. Så er du nemlig i gang. Præcis. Og det er lidt den der, man mister lidt, fordi man så, for eksempel, når man var på prep, der havde man jo lidt den, hvor der spiste man ikke lige morgenmad som det første, eller man havde ligesom sådan en eller anden rutine, man holdt fast i. Og det er jo den der rutine, der er fucking vigtig. Rutinen er fucking vigtig. Så ligesom når vi er på man kan sige, off-season nu, der er det at holde fast i den samme rutine, blive ved med at lave nogle hårde ting, blive ved med at gå i seng i ordentligt tidspunkt, stå op ordentligt tidspunkt, også selvom man tænker, åh, jeg skal godt sove lidt længere, næksen, bæksen, kampbæksen, op, stå ud i gang, ud og lave cardio, afsted med dig. Fordi også det er en farlig kombi, når man er i Spanien, fordi der er masser af fester, der er lækkert vejr, der er pool, der er det ene og det andet,
og man kan godt hurtigt komme væk i den der, åh ja, men det går jo meget godt, og så videre. Og så lige man ser sig om, så ligger man bare og barber gren et eller andet sted og laver ikke en skid. Men det er derfor, du ved, det er vigtigt de næste 6 måneder. Fordi jeg kan se det bare i hver eneste gang, jeg har været over de sidste 3 år. Det er det samme pis hver gang. Jeg kommer ind og bliver doven. Jeg opfører mig doven, spiser doven, træner doven, laver ikke cardio, laver ikke nogen af de der ting, som jeg kan se hver eneste år, når tingene rigtig fucking spiller. Så er det de der perioder der, når jeg bare er locked the fuck in. Ja. Så vi skal virkelig være ops på. Vi skal tilbage i den der, bro. Vi skal tilbage i den, og så er det jo bare fedt, at man så kan have en periode, hvor vi så bare skal vokse i stedet for. Ja. Men det ved man også godt, det bliver også hårdt på et tidspunkt at skulle spise. Og blive ved med at spise, og blive ved med at spise. Ja, fordi det er jo ikke en, lækker pizza noget for Domino's, vel? Nej, det er det sagt. Det er jo ikke Joe and the Juice hver dag. Nej, nej, det er stadig lortekylling derfor. Du er heldigvis for en god pande, ikke? Ja, du er for en god pande. Men det er, hvad hedder det, også fordi, jeg kan huske nogle af de andre, blandt andet, lige snart jeg kunne off-season, så er jeg begyndt, og så lave meget mere sådan noget, du ved, lave meget forskellig mad, eller så har jeg lige pludselig fået en eller anden tanke om, nå ja, men nu skal jeg have det her, eller nu skal jeg begynde at, du ved, så er jeg ikke lige sulten en aften, jeg mangler 800 kalorier, så lige køre en Ben & Jerry's i stedet for, er som om, at 800 kalorier Ben & Jerry's, det kommer til at give dig det samme dagen efter. For jeg kan virkelig mærke forskel nu, når jeg ligesom har spist så clean. Jeg kan godt, og normalt har jeg været sådan lidt anderledes. Jeg havde før i tiden, så sagde jeg, kalorier er kalorier, og du ved det, kalorier ind, væs, kalorier ud. Ja, til gengæld så har du det edderrøget med anderledes, end at spise 800 kalorier i ris og kylling og grøntsager, end at spise 800 kalorier i en proteinshake og Ben & Jerry's. Der er også forskel på, altså hvis du bare skal i sommerform, hvis du bare skal cut, så kan du godt køre kalorier ind, kalorier ud. Ja. Altså det er det samme. Hvis du skal stille op på prep, så er kalorier altså ikke bare kalorier. Ej. Så er det også vigtigt, at du får din, altså så skal du virkelig næle din makro, hvis ikke også mikro, altså alt det der shit, bro. Jeg er ikke ekspert på det område, men... Nej, men det er de der ting, der de skal sidde i skabet, men det er også bare generelt til folk, der man kan sige, der er mange af dem, der lytter med, som jo ikke nødvendigvis skal stille op. Men du ved, det der med, at man for eksempel, når man er i en muskelopbygningsfase, at fordi jeg har lavet den, jeg anerkender det, jeg lægger mig flat ned, jeg tog fejl, I'm sorry. Kalorier ind, væs kalorier ud. Du kommer ikke til at have det på samme måde, hvis du spiser 500 kalorier i nachos, 500 kalorier i ost, og 800 kalorier i Ben & Jerry's. Du har det ikke på samme måde. Du bliver først og fremmest lige en fodbold i hovedet. Og din energi bliver anderledes, og du ved, du har bare ikke det samme, når du vågner om morgenen, hvis du har ligget og kørt alt det der lort dagen. Du vågner dagen efter, du er fucking knippet. Man er helt smadret. Og jeg kan også se det på min, jeg har den her Whoop, hvor jeg ligesom tracker min søvn. Ikke? Jeg kan godt se, hvis jeg har kørt, når jeg kører helt clean, eller om jeg har kørt en masse andet lort. Det er meget forskel på, hvor godt jeg sover, og hvor godt jeg har det. Ja. Så det er key, det her år. Det er det virkelig. Vi kan godt lige bruge et spons for Whoop. Ja, og så skal vi, fordi vi skal jo, når vi kører det her podcast, det er meget fedt. Jeg føler lidt, det er sådan en lille status, det er ligesom at lave en check-in. Ja. Det er ligesom at lave en check-in, en mental check-in på, hvad fuck skal der foregå? Hvad er status? Går det godt? Går det skidt? Og så vi har været totalt under jorden på podcast i 3 uger. Ja. Men der har også været nogle ting, men... Ja, men vi er til gengæld har vi ligesom fået, synes jeg, efter vi lige har været hjemme og vende og sådan nogle ting, jeg har jo mistet mit kreditkort, jeg har ikke fået hej kaffe i 3 uger. Ja, men det kommer nu. Fedt. Ja, det kommer nu, men jeg skal så hente det i næste selv, det er sådan noget lort. Men det er bare så, folk tror ikke, det er ikke fordi, vi ikke har lavet noget. Ja, vi har bare haft en masse, vi har haft en masse praktiske ting, der skulle styre på. Ja, det må man satme sige. For helvede. Ja, der har været grove ting. Men ja, vi skal i hvert fald, bare for at gøre lang historie kort, vi skal direkte ned og tage pasbilledet efter det her. Ja. Ja. Føj. Mm. Og det er også forfærdeligt, men det er også nogle små ting, der har været sådan, der er ligget og ulmet, du ved. Så har der været de der fucking pasbilleder. Så har jeg haft mistet mit kreditkort. Så har der bare været sådan nogle små ting, der skulle ordnes og sådan noget. Irriterende ting, ikke? Ja. Men nu, til gengæld, når vi får taget de der pasbilleder her, og jeg har fået hentet mit kreditkort i morgen, så er vi klar til at rock and roll fra den 19. Skal vi retur igen? Ja. Og der er det bare prep start. Så er det prep start, bro. Jeg er pisse ligeglad. Jeg skal op og blive så stor som overhovedet. Fucking. Du mener off-season start, ikke? Off-season start. Prep start. Det er ikke prep start nu. Nej, vi kører jo prep start i off-season. Det er rigtigt. Så vi bruger prep mentalitet, off-season wise, ikke? Det er et nyt forløb. Off-season prep. Off-season prep. Vi knippet igennem 30 minutters cardio hver eneste halve time. Nej, men altså. Men ved, det der med at lave cardio, mand, i off-season, det har jeg jo aldrig gjort. Aldrig gjort. Jeg fucking elsker det, mand. Det er nice. Jeg fucking elsker det. Det der med at starte dagen med, at du så har gået 30 minutter på stærs, ikke? Så kigger man altså bare, når man kommer hjem og kigger i spejlet, inden man lige skal i bad, så kigger man altså bare en løve i øjnene, ikke? Men det er også fordi, så føler man altså... Når man er i off-season, når man bliver tung og sådan noget der,
det er også meget, det er også, tror jeg, så meget godt for ens hjerte, at man lige får lavet noget, så galt, altså, og generelt ikke, fordi jeg kan også godt mærke, altså allerede sidste gang, jeg var overseason, der var jeg også bare lidt fed, jo. Ja. Men der var jeg også 94, ikke, bro? Ja. Er du hårdt. Galt, mand? Du står bare i 94, fej. Ja. Ad. Ja. Ja. Men det er også det, der er vigtigt, igen, kan du huske, det var også lidt det, hvis jeg kan huske, der var nogle gange, ikke for at hænge derude her nu, men der var jo nogle gange, hvor jeg kan sige sådan til Fini, gamle, husk lige, du ved, at du ved, sådan 100-200 kalorier overskud, det er fint nok, hvor der, altså jeg var også med på det nogle dage, ja, det indrømmer jeg, men det er fordi, du kan spise mere, end jeg kan. Jeg kan ikke stoppe. Nej. Altså jeg ved det ikke. Nej, men det er det, vi har nu, det er det, der ligesom kan man sige, at det, der skiller tabere fra vindere, det er jo for din evne til ligesom at kunne kigge på, okay, det her skete der sidste gang. Ja. Jeg så sådan en reel med, måde man finder ud af, hvor dum en person er, ikke? Eller hvor klog en person er. Det er, hvis jeg løfter den her monster, og stikker den flad, ja, og sætter den ned igen, og så bliver du stående og tænker, hvor fuck slår du mig i hovedet? Så løfter jeg monsteren, puff, stikker den flad igen, og så tænker du, hvor fanden slår du mig? Når jeg løfter monsteren tredje gang, så har du forhåbentlig fundet ud af, at når jeg løfter monsteren, så slår jeg. Så skal jeg dukke mig, ikke? Så skal du ligesom dukke dig. Ja. Og det er jo lidt sådan en måde, hvor man ligesom kan se, hvor hurtig er din evne til at lære. Ja. Og min evne til at lære har ikke været, sådan off-season-wise, ikke været særlig hurtig, for jeg har gjort det samme, hvor jeg tænkte, nu er off-season, nu kan jeg spise, hvad jeg vil, bare ja, inden for som om, at off-season er en billet til, at man bare kan flække, ikke? Men jeg tror også, det var sådan, jeg havde det, for nu har jeg været de der 2 uger nærmest off ret meget. Og så i går, der var jeg sådan der, okay, det er noget pis. Så må jeg bare starte i dag. Ja, ja. Jeg bare husker, jeg havde intet cardio lavet. Jeg lavede 33 minutter, og gik bare op klokken fucking 12. midnat i går, op i gym, fordi jeg har haft en fuld stresset dag. Gå op midnat i gym, lave 1,5 times cardio, og hjemme 1,5 om dagen. Ja, det er for jeg var bare sådan der. Det er bare sådan der. Men det er også bare lige for os, det fordi ikke fordi, man kan sige, det er ikke fordi, det måske er det mest taktiske, men der er noget symbolisk i, ligesom at sige, okay, nu er jeg i gang. Nu er jeg i gang, nu gør jeg det. Og nu har jeg lavet det, der skulle. Det har været startskud. Ja. Nu ruller vi. Jeg stod også der efter 1,5 time, og sådan, jeg kunne også bare tage 1,5 time, og så bare, så ved jeg bare, sådan, det er fint nok, så har jeg mindst fået 1,5 time, og sådan, nej. Ja. Nej, fordi jeg stod, jeg skal i gang. Så, ja. Så, du er også psykisk syg på den der. Ja, det tror jeg. Der er du fucking syg. Ja. Og Fini, han først har sagt et eller andet, og han ligesom kan mærke, at det er, han skal, så kan du lige være med at prøve at stoppe ham. Så gør det. Så er du psycho. Så gør det. Ja, det må man fandme sige. Ja, jeg har gjort nogle meget, meget mærkelige ting i mit liv. Ja, det må man sige. Uden grund. Ja. Så helt uden grund. Der var en eller anden gang, hvor du tog ud og løb om natten, eller et eller andet. Ja, løb et halvmaraton om natten. Ja. Ja. Så man altså, du ved, det er sådan noget der, hvor hvis man lige smed dig til lægen, så har de sagt, ham der, han er psykopat. Det var efter studentergilde, kan jeg huske. Så, det var sidste år. Og da jeg husker, det var efter det med min eksdame og sådan noget. Så det var meget, meget vigtigt for mig, at jeg var ripped, ikke? Det var rigtig, rigtig vigtigt, bro. Mm. Jeg skulle ikke være fed. Nej. Og så kan jeg huske, så, at jeg var blevet ret ripped, og så havde jeg været studentergilde. Hvor jeg så havde jeg skulle komme til at spise for meget til det der gilde der. Jeg har bare flækket chips. Jeg har spist sådan noget, der er 1700 kalorier for meget. Så tænkte jeg, okay. Hvor gammel var du? Du var 20 så? Ja, jeg var 20. Og så var jeg sådan, okay. Så havde jeg bare sådan en princip om, at jeg kan ikke i seng, før jeg er 0. Fuldstændig glad. Jeg kan ikke i seng, før jeg er 0. Så tænkte jeg, okay. Jeg søgte sådan der, okay. Ej, gym havde ikke åbent. Så var sådan, så må jeg løbe. Og så, sådan, så gik jeg ind og søgte, hvor mange kalorier for, hvordan man vil løbe og sådan noget. Totalt dumt, man skal gøre det her. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ja, ja. En dag, ikke? Men det er fucked up. Og så var jeg sådan, okay, så skal jeg løbe et halvmaraton. Sørger for, at jeg kommer hjem kl. 12, tager min løbesko på, sådan nogle helt lorte sko, og jeg har jo ikke løbesko, tager sådan nogle lorte løbesko på, løber søs bare 10,5 væk hjemmefra. Om natten står der, og 10,5 km væk hjemmefra, og tænker, nå, nu skal jeg jo hjem igen. Så vil jeg bare løbe tilbage igen. Det var brutalt. Altså, jeg tror, jeg har et billede af det til folk, der ikke tror på det. Jeg har et rigtigt billede af sådan en ur, jeg havde. Og man kan se, at jeg har løbet 21 km. Det er edderrøget med sild i hovedet. Hvor var det sådan 1700 kalorier, så gik jeg i seng. Men jeg tror også, at det er et eller andet sted, fordi man kan sige, selvfølgelig er der jo altid sådan nogle, sådan nogle træningsnørder, der siger, det giver ikke mening osv., men jeg synes faktisk, selvom i papiret er det lidt sygt i hovedet at gøre, men jeg kan godt lide tanken omkring det der med, at man ligesom sætter nogle grænser for, hvad man ligesom tillader. Ja. Og selvfølgelig skal det være inden for rimelighedens grænser, men det der med, der ligesom er en eller anden grænse for, hvad accepterer jeg af opførsel fra mig selv. Mm. Og så bliver jeg sådan, okay, super, det er det her, det er sådan her, at jeg har sat reglerne op for mig selv, og så er det dem, jeg spiller efter. Ja, jeg tror også bare meget, for eksempel det der med de sidste 2 uger, hvor jeg havde været off, så er det også nemt at ryge ind i den der, og så bare en anden dag, så bare sige, prøv at nu breaker den. Mm. Det kommer til at være fucking hårdt,
For det er jo hårdt, hvis man er kommet lidt off plan, og sådan er begyndt at hygge sig lidt for meget, og fest lidt for meget, så er det svært at stoppe, for det er grineren. Det er fedt. Det er nice. Det er sådan en dejlig stage at være i. Men så bare det der med at stå op en anden dag og sige, okay, i dag, så er det bare tilbage. Ja. Og det kommer til at shoot pick i dag, og det kommer også til at være røvnøden i morgen og i overmorgen. Men skår der en uge, og så er det sgu fint nok igen, ikke? Altså sådan det der med, at man skal også være god til, fordi jeg tror, det der mange fucker rigtig meget op. Det der med, at så hvis de er på plan, eller har en coach, eller et eller andet, der skal cut, og så de tager i byen en dag, så vågner de op dagen efter og spiser lort igen. Ja. Tager de byen igen om aftenen, vågner op og spiser lort, og så ryger de ind i den der. Så det der med, at det er fair nok, altså hvis man gør det en uge, det er selvfølgelig ikke optimalt, men i stedet for at fortsætte, så bare sige, okay, nu trækker jeg sgu stikket, så nu har jeg også hygget mig. Det var også sådan, jeg havde det på Roskilde, kigger lige tilbage på den der uge, sådan, okay, jeg har givet den gas, ikke? Jeg behøver heller ikke mere. Ja, så det med sådan, lad være med sådan, det skal heller ikke være vildt. Bare lige få tilfredsstillet dine behov inden for det, sådan, hvis du ikke har været i byen i 6 måneder, og du gerne vil i byen, tag den tur i byen. For det så er der også noget at fejre, så har du fortjent. Præcis, men så også bare være god til at være sådan, okay, nu har jeg gjort det. Ja. Nu skal jeg også tilbage. Tilbage på sporet igen. Fordi jeg har heller ikke nogen grund til at flække sig selv i 6 måneder, for så at komme i lorteform igen på en måned. Nej, for det er jo den klassiske, ikke? Ja, og det er jo ikke det værd, fordi så har du brugt, kan være det jo regne ud, så har du brugt 6 måneder, hvor du har flækket dig selv, for at tage helt lortet på igen i en måned. Altså 6-1, det er altså ikke særlig god ratio. Nej, det er en dårlig byttehandel. Ja, det er altså rigtig dårlig byttehandel. Men det er jo lidt den der, det samme der med, men ligesom når man har, nu føler jeg sådan lidt, det lyder sådan lidt gammel. Ja. Men det er fordi, jeg kan bare huske, nu har jeg bare prøvet det så mange gange, og du ved, jeg kender mig selv. Jeg har prøvet det i 2 år, at køre de der typer off-season, hvor jeg bare spiser efter min makroer. Sandheden er, du har det ikke som på samme måde, som hvis du ligesom spiser ordentligt, og får spist sundt, og får lavet noget cardio, og får gjort tingene ordentligt af de her ting. Du har det bare 1000 gange bedre, hvis du ligesom holder dig selv for en eller anden form for snor, altså begrænser dig selv i en eller anden art. Du ved, det der med, at man for eksempel, jeg hørte det fra sådan en video, for eksempel, hvis du har sådan en tallerken med mad, det der med en gang imellem, og så at du ikke lige behøver at spise det sidste. Du ved, fordi jeg har nok. Du ved, jeg har, hvad jeg skal bruge, jeg behøver ikke det der. Fordi jeg har det, når man for eksempel ikke kan få tilfredsstillet, når man er på prep, der kan du ikke få tilfredsstillet alle de der ting, med du kan spise det, så du er helt mæt og alle de der ting. Så du bliver nødt til at finde en eller anden form for tilfredsstillelse igennem at grind, igennem træning, igennem andre ting. Men når du lige pludselig har sådan helt åben døre for alt, så er det som om, så begynder det igen at blive det der endeløse hul, at man kan blive ved med at spise, man kan blive ved med at gøre det ene, blive ved med at gøre det andet. Men man finder bare ud af, at det eneste sted, det leder hen, det er til det samme startpunkt, man havde, hvor man til sidste år kigger i spejlet og tænker, fuck, jeg glæder mig til at gå i gang med at cut, jeg ligner lort. Og det giver ikke nogen mening, man kommer helt derud. Nej. Det giver ikke nogen mening. Og nu jeg har prøvet det så mange gange, og det var det samme pis hver gang. Og sandheden er bare, det sker aldrig nogensinde igen. Jeg ved, hvordan jeg fik det. Nu har jeg lært af det. Og det vil sige, at jeg kommer til at køre tingene meget mere, sådan lidt som om, at det er en livsstil, det der med at have en eller anden form for gameplan, man ligesom følger, og have en eller anden form for, jeg laver cardio hver dag, eller laver cardio 3 gange om ugen, eller 2 gange om ugen, det er ikke fordi, man skal lave cardio hver dag, nej. Men det der med, at man har nogle ting, dagligt eller ugenligt, på sin to-do-liste, som sutter røv. Ja. Ikke fordi, der er noget magisk i det, men der bliver nødt til at være en eller anden form for noget, der ligesom udfordrer dig i løbet af ugen, så du ikke bare ligger derhjemme, spiller den af, ligger og spiser cookies, og sover, går i seng klokken 2, og vågner klokken 10, fordi man ved godt, hvor det er, det leder hen. Man har set alle, men altså jeg har set mange af mine venner, som lever den der måde der, og de er nogle fucking bumser. Ja. Så man skal blive nødt til også lige lave den der, hvor man ligesom, ideen med det hele er jo ligesom, man skal kunne reflektere over, hvad gik godt, hvad gik skidt. Okay, de ting, der gik skidt, hvorfor gik det skidt? Det var typisk på grund af det her. Lad os minimere de ting, man ligesom ved, gjorde, at ens form blev lort, og man fik det lort, og man var uproduktiv osv. Og så gå tilbage til nogle af de ting, man ved fungerer. Vi kan bare se det så tydeligt, når vi er på prep. Vi går ordentligt tid i seng, vi sover ordentligt, vi laver vores cardio, vi gør nogle ting, som vi ikke synes er nice, men det giver en god følelse efter. Ja. Og det er den der gode følelse efter, det er den der bølge af nederen ting, man skal blive ved med at gøre, blive ved med at gøre, blive ved med at gøre, som ligesom giver den der naturlige drive for mere, i stedet for, at man hele tiden skal spise en burger for at få det fedt. Det er røget med også tyndt grundlag at leve tilværelsen på. Virkelig. Igen et flot quote til det, ikke? Nu er det mig, der kommer med et quote, Jacob. Kom med det, mand. Det første gang, jeg nogensinde har sagt et quote, ikke? Det der easy choices, hard life, hard choices, easy life. Men det er true. Og det er rigtigt, bro. Fordi hvis du tager de der nemme valg hver dag, så bider det bare dig selv i røven. Det bider nemlig dig selv i røven. Men hvis du tager de hårde valg, hvis du tager op og laver den der cardio, du ikke har lyst til, hvis du spiser efter den plan, selvom du, og du går i seng, selvom du er sulten, og du ikke har flere kalorier, så vil det være fucking nemt på et tidspunkt. Fordi så får du de resultater, du gerne vil have.
Og men det er det, der bygger det der momentum og den der selvtillid der. Præcis. Fordi det, men det er faktisk sygt, at folk, igen, vi planlægger aldrig, når vi snakker om noget. Det er altid bare sådan, fordi nu kommer jeg ind i tanker om, det er jo røvhamrende vigtigt. Ja, det fordi er virkelig vigtigt. Det sker altid, ja. Og det sker simpelthen ikke igen. Ja, vi planlægger aldrig noget. Nej. Det er nej, også nej. Sygt. Jeg føler også generelt bare på vores podcast, vi snakker fandme mange ting. Ja. Så går det lige fra et eller andet... Jeg kan også se titlen for mig her. Off-season. Et eller andet off-season. Lort. Reverse diet. Et eller andet piss. Bum, bum, bum. Det kommer til at være titlen. Jeg tror også, det der er fedt ved vores podcast, også det der med, at jeg tror også, at man kan mærke, at det ikke er sådan, så vi... Så vi sidder bare og snakker. Ja, ja. Det er ikke fordi, vi prøver at belære os omkring et eller andet emne. Du ved, det er bare, at vi sætter os og snakker om livet og sådan. Og så også der, hvor vi er, kan man sige. Ja, præcis. Til at starte med, hvad hedder det, efter, for nu har jeg jo siddet og får alle de der reels, der bliver cuttet ud, som bliver postet løbende. Mm. Og der kan jeg sidde og se, okay, det er jo lidt sådan det der, man kan sige, hvilket mindset der man har på de forskellige perioder i ens liv. Ja. Og lige nu, der er sandheden, at nu skal vi ikke høste frugterne. Vi er ikke i gang med ligesom at have et eller andet mål lige foran snuden på os. Målet foran snuden på os ligger måske først næste år, så nu skal vi jo være i den periode, hvor vi bygger op. Hvor vi bygger op både, kan man sige, sådan rent fysisk i forhold til vores, man kan sige, vores krop, og vi skal være i kalorieoverskud, vi skal blive større, vi skal blive stærkere, vi skal også tage en smule på og sådan nogle ting. Men det der med, at vi ligesom skal finde en eller anden form for, vi kan ikke få glæden ved ligesom at tænke, okay, næste uge, eller tre dage, tre uger tilbage, to uger tilbage. Ja. Nu hedder det fucking 35 uger. Og der skal man finde en eller anden, skal man sige, en eller anden gulerod foran sig. Og den der gulerod, jeg skulle kære sige, den ligger i din nederen ting. Det ligger i at lave en eller anden nederen ting hver dag. Og så bagefter stå og kigge sig i spejlet og tænke, du er en fucking A-player, mand. Ja. Fordi der er ikke andre, der vil gøre det. Der er ikke andre, der vil gøre det. Men det kræver fandme noget motivation, lige at skulle hive den frem. Der. Ja, ja. Men jeg tror, det er et eller andet. Jeg tror, det er et eller andet, det der med på en eller anden måde, er det jo lidt med ligesom også at beslutte. For mig er det blevet på en eller anden måde det der med, at jeg ligesom føler, at jeg har besluttet, at jeg har ligesom, nu har jeg ligesom prøvet at se, okay, hvad er resultatet af Søren Mørk, da han var 20, 21, 22? Hvad var resultatet af den måde, jeg levede på? Det der med at gøre det, jeg havde lyst til på dagen. Mm. Hvis jeg fik at vide, at jeg skulle lave cardio, så lavede jeg ikke cardio. Ja. Fik jeg at vide, at jeg skulle spise den her type måltider, så lavede jeg FFG macros med nachos og ost og kylling. De der wraps der med Doritos, bro. Og du ved, det var fælden var den der med, ja, de der wraps med Doritos, det var også godt. Men fælden var jo, at man blev ved med, og man blev simpelthen bare for komfortabel. Der var ikke noget ubehag, så fordi der ikke var noget ubehag, så voksede du ikke. Vi har selv snakket om det, de første 6 måneder i år, hvor meget føler du er vokset sådan der, som person, og så, hvor ja, meget ja, det. Både i forhold til forretningen, boomet 4x, din fysik aldrig været bedre, vi har heller ikke haft det bedre, du ved, vi var på vores A-game. Ja. Og det er fordi, at vi har lavet ting, vi synes var nederen, og det er der, den der personlige udvikling kommer, den der personlige vækst, hvor man ligesom kan mærke, at man får mere overskud, man kommer op på et andet niveau, ja. Man kan håndtere mere stress, niveauet stiger. Du kan selv se det på din forretning, på min forretning. Hvordan ser det ud i december? Ja, hvordan ser det ud nu? Det. To helt forskellige ting, ikke? 100%. Og det, er jo, og det er jo fordi, at vi ligesom er blevet ved med at gøre hårde ting, der var nederen, blev ved med at gøre hårde ting, der var nederen, smile, selvom det var nederen, når vi var oppe og træne ben. Men det er det, der ligesom er den der vækst. Og fælden er jo, at det er jo super behageligt at lave alle de der ting, der er behageligt lige nu og her, men det er den, men prisen er, at du gør noget behageligt nu og her, og så sælger man den fremtidige udgave af sig selv. Yep. I stedet for at man siger, nu gør vi noget ubehageligt nu, for at få det fedt senere hen. Og det er den samme mentalitet, man skal ind i, men man bliver næsten nødt til at prøve det på egen krop, hvad, når man har gjort det behageligt i lang tid nok. Ja. Fordi lige pludselig, når du har haft mulighed for, ligesom at bygge noget op, og du har givet dig selv en timeframe, hvor du så faktisk har kunne gøre noget, bare hvad du ville. Det havde jeg jo, jeg kunne i et år bare gøre, hvad jeg ville. Men problemet er, at det der slask, du får til sidst, hvis du bare lige i dag gør, hvad du vil, så får du en lille flad i morgen, men du kan godt rette op på det. Ja, ja. Gør noget behageligt, hvad du vil i 14 dage, så får du et ordentligt slask, men du kan godt rette op på det, ligesom du snakker om med Roskilde. Det er fint nok, vi kan godt rette op på det. Ja, ja. Men problemet er, hvis det bliver en vane, ligesom mange af dem, der følger med, som måske slet ikke er startet den der proces der, de kommer ind i et år, kommer op og vejer 10 kilo for meget. Så kører de to år, 20 kilo for meget. 3 år, 30 kilo for meget, 40 kilo for meget, 50 kilo for meget. Og så til sidst, så bliver det så svært at vende den om, at du kan ikke komme ud af den. Mm. Og vi står nu et perfekt sted. Vi har bygget fucking meget op over det sidste halve år. Nu starter ligesom en ny fase for os, på en eller anden måde. Ny både sæson forretningsmæssigt, og vi har nogle nye mål, der har ændret sig i forhold til vores fysik. Og det, der altid er sket, det er, at vi har taget de behagelige valg, behagelige valg, behagelige valg, behagelige valg lige nu, fordi der ikke ligger noget lige up front. Men det er der, hvor vi skal sige, okay, vi har været her før, vi har prøvet det før, vi ved godt, hvad fejlen er, vi ved, hvad der ikke må ske, og så blive ved med at gøre de hårde ting. Ikke fordi, selvfølgelig er det grineren, men det er dem, der ligesom kan gøre de hårde ting
der ligesom får afkastet til sidst. Det er ligesom at investere i aktier. Præcis. Ja, du mister nogle penge på kontoen nu her, men grunden til, at du investerer i aktier, er jo for at tjene penge, flere penge på et senere tidspunkt. Og det er det samme, vi ligesom skal gøre i den her sæson, der kommer nu med vores off-season og med vores forretning. Nederen ting, nederen ting, nederen ting, nederen investeringer, nederen regninger, nederen ting, der skal gøres. Men grunden til, at vi laver nederen, quote unquote, nederen investeringer nu, ja, som måske er nederen på papiret nu, er fordi vi senere hen får lov at høste frugterne af det, ikke? Jeg tror også, det er det, vi har snakket om meget førhen, det her med, jeg tror, vi har sagt det på en podcast før, men det her med at stoppe det, før det er for sent. Mm. Det er også det, der, hvis man, for eksempel nu, hvis jeg lige har haft de der 2 uger, du ved, fair game at have 2 uger, du ved, det er ikke det mest optimale, men så bliver du også nødt til lige at kigge dig selv i spejlet og sige, okay, det er også det. Men man finder også ud af det der med, at du kan selv se, eksempelvis det, du snakker om, for eksempel det, med, du var på Roskilde de her 14 dage, måden man altid lige kan finde ud af, om den, man kan sige, livsstil, man kører, om det er noget, man, om det er det, der vil få dig derhen, hvor du gerne vil. For vi laver altid den her, hvor vi snakker om, okay, hvor vil vi gerne være om et år? Ja. Lad os sige, der har vi det her mål, vi ved, hvor vil vi gerne være om et år. Så kan man kigge på sine sidste 14 dage. De sidste 14 dage, du har haft. Okay, hvis jeg gør det samme de sidste 14 dage, hvis jeg gør det de næste 6 måneder, hvor er jeg så om 6 måneder? Ja. Den uge, du havde på Roskilde. Hvis du gjorde det i 6 måneder. Ja, bro, så er det ikke været godt. Nej, men du havde dårlig form, vi havde ikke ramt den, vi havde kørt på show til vi døde. Og vi havde sandsynligvis skulle flytte ud af lejligheden i Spanien og flytte tilbage til Danmark. Ja. Så du ved, det er altid lige det der med, at man ligesom reflekterer over, okay, hvis jeg ser, hvordan det er gået det seneste år, lad os sige, du det seneste år har taget 15 kilo på, i, udelukkende i fedt, og din økonomi er gået ned, og dit liv er ikke, hvor du gerne vil have det. Okay, super. Hvis du så gør det samme igen året efter, no wonder why, at du føler, at dit liv er noget lort, for det er noget lort. Ja. Og hvor man ligesom også, når man så har perioder, hvor det går godt, som vi havde, har, de sidste 6 måneder, hvor vi bare har været on point, og alt er vækstet 4x. Hvis vi bliver ved med at gøre de ting, som vi gjorde de sidste 4, som de sidste 6, 7, 8 måneder, gør det igen de næste, hvor er det så, vi ender henne? Sandsynligvis mere i den retning mod det mål, vi ligesom havde, ikke? Jo, 100%. Så det er lidt det der med lige at reflektere lidt over ting. Det synes jeg har været lidt været titlen på, på den her podcast. Det har været selvreflektion, off-season. fordi vi skal jo ikke ud og lave en ny... Jeg har lavet sådan nogle videoer, der havde sådan noget fedme-status engang. Ja, det skal vi ikke tilbage til. Ej, bro, det er den gamle Søren Mørk. Men vi er tilbage nu. Fortsætter vores progressive udvikling mod gains, økonomiske gains. Jeg har altid et udtryk, jeg brugte sammen med mine venner, da vi gik i gymnasiet. Faktisk tilbage fra første G, da jeg var 16 år. Der kan jeg huske, så var der mange af mine venner. Så skrev vi i sådan en gruppechat, skrev penge og muskler. Ja, det har du også altid sagt til mig. Penge og muskler. Ja. Så længe du jagter de to ting, skal du nok det andet blive et sted. Det er smukt quote. Ja, så det er on that note, så er, det, er vi tilbage nu. Ja. Lille pause på et par uger. Men vi kommer tilbage nu stærkere. Der skal bare fixes nogle ting. Shit's been fixed. Shit's been fixed, and we are ready to rock and roll. Og du har jo fået, Fini er jo, skulle jeg til at sige, head of YouTube nu. Ja. Vi har en podcast om ugen, og Fini, han er manden, der skal hjælpe med på YouTube, rigtig sendt afsted nu. Jeg har fået frit spil. Fordi han er en kreativ, jeg har ham den kedelige, der ikke kan tænke kreativt overhovedet. Jeg kan kun tænke kost og træning og gains, og hvor Fini, han er lidt mere, han kan se overblikket på en anden måde. Så vi kommer til at køre både, fordi det har været fedt nok bare kun at køre podcast, men jeg synes også, at med den, altså når jeg synes, når vi laver så mange ting, når vi rejser rundt og sådan nogle ting der, vi bliver nødt til at få det filmet. Ja. Selvfølgelig skal det filmes, det er jo topgriner, og der er ingen, der laver det samme. Alle laver bare det samme. Det lyder så ondt, det her. Yeah. Ja, men det er rent nok, der, jeg synes, der er mange, hvor jeg så kigger bare på det. Alle laver det samme, bro. Det er fucking kedeligt, det er fucking røvsygt, der sker ikke noget sjovt. I laver ikke noget, I sparer penge op. Røvkedeligt. Vi brænder penge af. Vi brænder penge af og rejser rundt. Og det er jo fucking fedt og motiverende også at være i nærheden af, det der med, at man ikke har det der frygtbaserede mindset, hvor man hele tiden er bange for det, at man at næste måned, du ved, vi satser hele butikken, yeah. Og så, du ved, det der, jeg synes, det er fedt, fordi det er en fed livsindstilling, jeg synes, vi har, som gør, at jeg ikke er ved at falde i søvn, hver dag jeg vågner. Du ved, når jeg står op, jeg tænker, yes! Der er også en grund til, at man tjener penge. Altså, jeg har grund til, at jeg prøver at tjene mange penge, det er også, så jeg kan bruge penge og have det fedt. Præcis, det er ikke så, jeg kan spare 30 millioner op på en pension, så jeg kan have det, så jeg kan have det super grinende, når jeg er 60. Min plan er, at når jeg er 70 eller 80, så vil jeg gerne lige dø deromkring, tror jeg. Du ved, det var lige planlagt. Ja, det er cirka der. Men kan du føle mig, at man ligesom forestiller sådan en bue, hvor at pengene går i nul, ja. Og skal det ikke være en fucking krone tilbage. Ej. For det er også det, man ved. Man ved, hvis mange børn, hvis de får penge til at starte med, så lærer de ikke en skid. De skal ikke have en krone. De skal bare grind den op for nul, og de skal, fordi det er jo rejsen er jo fed. For jeg kan huske grunden til, at jeg synes, at vi har haft nogle fucking fede opture. Det er jo fordi, vi engang med mig sidder og kigger på kontoen og tænker, holy fucking shit, man. Ja. Det,
den her, den er ikke god. Er det den samme næste måned, så er den enkelt på lidt hjem. Og fordi vi har haft det der pres, det der gjorde, vi fundet på noget kreativt, der skete et eller andet, og så vi bare sendt den til Mars. Og så er det altså en rigtig, rigtig god tur, man har lige pludselig. Så er det sjovt. Så er det rigtig sjovt, fordi så er det jo noget, man er selv i kontrol over det. Ikke? Og det er jo faktisk det, der ligesom betyder sig også i titlen på det. Mm. Vi er selv i kontrol over det. Nu har vi den næste off-season, der kommer nu. Vi skal bygge fysikken op, så jeg kan vinde pro-kort, og du skal også blive et møgsvin. Og så skal du op 2025. 26, bro. 2026. Ja. Så der skal bare bygges. Og nu skal vi se, hvor meget vi fucking kan svulme her de næste 6 måneder. Men ja, vi skulle lige finde ud af, hvad fanden vi lige gør med det podcastnavn. Indtil videre er du stadig overstreget en podcast. Men hvad vi lige finder på, det ved vi ikke nu. Oversætter det til spansk eller noget. Ja, det kunne være grineren. Det er bare det, vi gør. Vi finder på et eller andet. Vi skal i hvert fald, det er meget, meget vigtigt, at vi ikke bruger meget tid på det. Det skal komme lidt ud af røven. Ja. Det skal være den første bedste idé. Du må komme med en idé og komme med et forslag, og så tager vi den bedste. Ja. En deal. Fedt. On that note, guys, we are out. Og tak fordi I så med. Vi er tilbage igen på fuld drøn. Og så må I have det, som I ser ud. Vi ses.